Hej, jeg hedder Anne Louise. Jeg spiller med i Skæbner, en fynske landsby. Lad os sige. Jeg har to forskellige roller. En i det højere borgerskab og en i det lavere borgerskab. Jeg begraver både min mand og sender min mand afsted i krig. De får ligesom at berolige hende. Velkommen dig. Så kom tidligt. Jeg er med i det her projekt, fordi jeg elsker at spille teater. Jeg har spillet rigtig meget teater, både i min ungdom og min barndom. Men så er det som om, da jeg kom på universitetet, så stoppede det lidt. Men nu er jeg så kommet med i det her stykke igen. Og jeg elsker at være med.